Hvad sker der? Så er jeg ved at være klar. Det er godt. Ja, vi skal jo lige sammen. Hvad er det der for noget? Kan du ikke se, hvad det er? Jo, det er en boks. For du tænker, hvad er det for noget underligt, grimt mundstuk? Ja, den er voldsomt i øjnefaldene. Men det er praktisk, fordi hernede i ligger der nogle køleelementer, som jeg har, som de har været så søde. Ja. Det skulle jeg måske have. Det skulle jeg sgu nok have tjekket. Jeg købte den. Det er en køleboks, Jørgen. Men det her... Der gik den der. Ja. Det er da nogle mest mystiske rejseudstyr, du har med, synes. Men hvordan kan den være så svær at åbne? Nå, det er... Vil du være selv sådan noget her, skal der fandme brugsanvisninger med til? Sådan. Ja. Godt, så har jeg styr på det.